Ja, det er blevet til et stykke, det havde vi ikke regnet med. Men det er bedre end det modsatte. Vi er her som en del af den internationale gadeteaterfestival. Så hvis I ikke har fået programmet, så må I prøve at få fat i det bagefter, ellers må I se hos sidemanden. Fordi der kommer flere forestillinger. Endnu flere. Vi er bare nærmest pigerne, vi skal se, det er pigerne, der bærer bænken. Det er de to. De sidder og venter. Hvem er der ikke har fået program? Kan du så lige markere det her? Jamen altså, det er det. Der er også rigtig mange rundt i butikkerne. Det er det. Butikkerne. Nej. Hvem er skudt? Hvad? Skal vi hjælpe til? Vi går i stå, så har du lige diesel, eller hvad er det, du har? Nå, man kan sætte dem ord. Det må I gerne. Det er rigtigt. Det er meget god idé. Vil du komme og sidde her? Gør den sidde her? Velkommen til, vi hedder Brændende Kærlighed. Ja, burning love, hvis der er nogen fra andre lande. Eller fra Danmark. Burning love anyway. Og hej, søster. Vi starter her. Thank you.
Thank you.
Oh, my God.
Hør på dem! Skal du være tæt på dem? Stik den ind, ikke? Jeg skriver ned. Tjek det. Yeah.
Yeah.
Ha ha ha!
Det bliver jo det hele. Det er, hvad jeg kan nu. Ikke helt med. Men det er jo... Men den er bare... Hvad er en af dem, der lukker det først om? Hold dit tabel. Så man bare skulle ikke så have åbent. Og det ser jeg også. Jeg tror, det er lidt klædt ud. Lidt helt andet. Yeah.
Ja. Han vil ikke være her, jo vel? Oh,
Så skal man også stoppe af. Hoppe, mamma. Du, hoppe.